Der er superstjerner, og så er der de helt store myterne. Marilyn Monroe, som det skal handle om nu, hører til i Superligaen. En ny film om den amerikanske skuespillerinde får premiere på torsdag. Og en svensk fotograf fortæller nu om sit store scoop. Det sidste billede af Marilyn Monroe. Started this heat wave. Jeg skal forsøge at hitte den her bilden på Marilyn. Ja, her er den. Marilyn Monroe kan noget, som kun få evner. Den amerikanske skuespiller har overlevet sin egen død. Det er i over 50 år siden Monroe sang sin sidste sang. Formodet selvmord konstateret politiet, og nu et halvt århundrede senere er den søde og sexede kvinde stadig en del af vores kollektive bevidsthed. Kameran var hendes ven, liksom. Jeg tror, det var kanskje hendes bedste ven mange gange. Marilyn, darling. En ny engelsk spillefilm, My Week with Marilyn, fortæller en autentisk historie om Monroe. Surprise! Hun er i England for at optage en film og får under indspilningen et nært og kortvarigt forhold til Colin Clark, som er filmens assistent. Den svenske fotograf Leif Erik Nygaards har med speciel interesse set filmen om Monroe og assistenten Colin Clark. For 50 år siden var Leif Erik Nygaards fotoassistent i Los Angeles under en 4-dages optagelse med Marilyn Monroe, som senere skulle blive historisk. Hun var jo verdens mest kendte kvinde, men hun optrædte ikke som det. Hun var en väldigt snäll og omtænksom person. Leif Erik bliver alene med Marilyn Monroe efter 3 dage. Fotoholdet har fået deres billeder og har rejst hjem til New York. Jeg frågade Marilyn, can I take just one frame of you? Of course, sa hun. For jeg tænkte, det bliver en bra bild, når hun sitter der og huvudet sticker ut ur lakanet. Her er Marilyns bild. Så her ser hun ut. När jag gick och hämtade kameran och sen när jag vände mig om så låg hon så här på sängen. Och då blev jag ju lite chockad. Ja, vad kan man göra? You don't argue with the megastar. Utan det var bara att ta bilden och vara glad. Leif Erik Nygaards foto från Bel Air Hotel i Los Angeles blev det sista bildet av Marilyn Monroe. Hon døde 5 uger senare. Den svenske fotograf gemte billedet i mange år, da han opfattede det som et privat foto. Vi spørger Leif Erik Nygaards, om han har en forklaring på, hvorfor Monroe knyttede sig til ham og assistenten i den nye spillefilm. Jeg tror, hun drog sig til mennesker, som ikke var så important, så vigtige. Jeg tror, hun trivdes bedst down low. Og Leif Erik Nygaards afviste længe at sælge sit foto, men han lod sig til sidst overtale, fordi der var gået så mange år. I øvrigt kan man se ekstra klip fra filmen om Marilyn Monroe på vores hjemmeside, nyhederne tv2.dk.